Hej og velkommen til den her lille video, hvor jeg vil demonstrere i GeoGebra, hvordan man laver et residualplot. Udgangspunktet er, at vi har en lille tabel her. Den tabel angiver, hvor mange bævere der er på et naturområde af en vis størrelse. Naturområdets størrelse bliver målt i kvadratkilometer. Så her kan vi altså se, at hvis man har et naturområde på 1 kvadratkilometer, jamen så er der ingen bævere. Og det er jo målt, altså lavet en undersøgelse. Nogen har foretaget en eller anden form for måling. Og så har vi selvfølgelig de andre tal her, altså kvadratkilometerne ud af her og antallet af bævere. Og de tal har jeg skrevet ind i et regneark i GeoGebra. Hvis man, når man åbner GeoGebra, ikke kan finde sit regneark, så kan man finde det her bevis ved at vælge nummer 2 menupunkt under den her fane, der hedder vis. Så kommer den frem der. Og det man jo gør, det er, at man jo har lavet sin regression. Den har man gjort ved at markere og vælge regressionsanalyse og bede den om at analysere her. Og det man så har fået, det er det her punktplot med sin regression. Og når man så skal have fat i residualplottet, altså et plot over forskellene mellem de observerede værdier, som er de sorte punkter eller de grå punkter, og modelværdierne, som udgøres af alle de punkter, der ligger på den røde linje. Og man skal have forskellen mellem det, altså afstanden fra det sorte punkt og ned til den røde, eller afstanden fra den røde og ned til det sorte her, ja, så går man bare op i den her og beder den om at lave et residualdiagram. Så kan man se her, at forskellen på 1 kvadratkilometers naturområde mellem modelværdien og den observerede værdi, altså det som der i virkeligheden er, den er på 0,1, det kan man aflæse her. Og man får sit residualdiagram over på tegneblokken ved at vælge den her firkant med en pil ud af billedet og kopiere til tegneblok, og så skal man lige massere den tegneblok man får her. Man skal muligvis have hævet lidt i sin akse her. Hvis jeg kan få lov til det, der. Så kan man altså se, her er residualplottet med punkterne. Her er min regressionslinje, og et sted heroppe, der vil mine punkter være. Jeg kunne lige prøve at hive i aksen. Nu er det jo sådan, at mine y-værdier, de ligger helt op ved 2, 5 og 7, og min den går kun op til 1,2, så jeg skal lige have hævet lidt i den, hvis jeg skal kunne se punkterne. Dem har jeg så ikke overført, så det er selvfølgelig derfor. Så gør det heller ikke så meget. Jeg zoomer bare ind igen, så vi kan se de her 4 punkter her. Man kan mange gange blive bedt om at sige, at nu har man så sit residualdiagram, og kommentere på det. Det vi gerne vil med et residualdiagram eller et residualplot, det er, at den forskel, der er mellem modelværdierne, som er fra de røde, og observerede værdier, vil vi gerne have, at de forskelle er tilfældige. Altså at der ikke er noget system i, hvordan de her punkter de fordeler sig foroven og forneden i forhold til x-aksen. Der skal ikke være noget system. Hvis der er det, så tyder det på, at vi ikke har valgt den rigtige regressionsmodel. Man kan også nogle gange blive bedt om at sige, hvad for en af afvigelserne er størst, altså hvor er der størst afvigelse mellem modelværdien og den observerede værdi. Hvis vi kigger på vores diagram herover, så ser det umiddelbart ud som om, at det er det her punkt, der ligger længst væk. Det ligger på minus 0,3. Der er også en, der ligger på minus 0,3 heroppe. Er de lige store? Den lige store afvigelse? Det er lidt svært at afgøre her. Den måde, man kan afgøre det på, det er ved at kigge på sin liste af punkter. Den ligger heroppe, og den skal man måske lige have udvidet lidt her, så man kan se den. Her kan vi se, at afvigelsen, når man er på 1 kvadratkilometers naturområde, den er 0,1. Og her kan vi jo så se, at ved 2 kvadratkilometer og ved 3 kvadratkilometer, jamen der er afvigelsen lige stor. Det kan godt være, at vi kunne komme det nærmere med nogle flere decimaler, hvis jeg kan få lov til at lave det her. Det vil den ikke være med til. Nej, okay. Men det ser ud som om, at de to afvigelser er lige store, hvorfor man altså må sige, at hvis man skulle svare på, hvilken afvigelse, hvor der er størst afvigelse mellem modelværdien og den
observeret værdi, jamen så vil det både være for et naturområde på 2 kvadratkilometer og et på 3. Modelværdien har man jo selvfølgelig udregnet, eller har GeoGebra udregnet ved at tage x-værdierne, altså dem vi har her, 1, 2, 3 og 4, og sætte ind i den model, man har fået beregnet på baggrund af tallene. Ja. Yes, det var vist det, jeg skulle vise i den her video.